Når vi skal finde højden og grundlinjen i arbejdet med geometri, så vil man typisk have grundlinjen, den vil man typisk arbejde med som den nederste, fordi den er på grunden eller i bunden. Og det kan man i teorien kan man sådan set selv vælge, men grundlinjen vælger til, at det altid er den nederste. Så skal man tegne højden i sådan nogle trekanter. Og der skal man tage fra den vinkelspids, der ligger væk fra grundlinjen. Og nu har vi grundlinjen hernede, og så skal vi op til den vinkelspids, der er heroppe. Og det skal gøres med den korteste afstand som overhovedet muligt. Og når man gør det med den korteste afstand som overhovedet muligt, så bliver vinklen her helt automatisk ret. Altså 90 grader. Og så har vi faktisk tegnet højden. Så vi tager og sætter en linje ned, så den kommer til at gå 90 grader eller ligge ret på grundlinjen. Når vi skal arbejde med en trekant, der ser lidt anderledes ud, som den trekant der herover, så har vi jo stadigvæk grundlinjen hernede. Når vi så skal tegne højden, så kan det virke lidt mærkeligt. Men man skal stadigvæk tænke, vi har grundlinjen. Den vinkelspids, der ligger væk fra grundlinjen, tager vi her. Og så skal den jo sådan set gå. Og nu kan jeg se her, om den her stippe linje, den driller lidt. Den skal gå herned, fordi hvis vi så forestiller os, at grundlinjen den er her, så kommer den til at gå lige her. Sådan der. Så har vi tegnet. Vi har grundlinjen. Den har vi sådan set bare ladet fortsætte lidt længere ud. Og så har vi den vinkelspids, der ligger væk fra grundlinjen, og gået ned, så der kommer til at være 90 grader her. Og så har vi tegnet højden i begge disse trekanter og arbejdet med grundlinjen. Grundlinjen.